Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der skal vi på dyreskue. Den lille pony står der, Cecilie nemlig, og vi skal på dyreskue i Billund. Så ja, og vi skal til at vaske en pony nu. Så, og så skal vi i hvert fald, I don't know. Nu har vi fået vasket Cecilie, og hun står derinde med sin creme, dejlig creme, plus creme. Og så har jeg lige fyldt hønnet, og så skal jeg lige i traileren med det. Og så er vi ved at gøre traileren rent også, og så er vi egentlig bare færdige. Nu er vi færdige med at tømme den her del, og den her, og den her over. Og den her, det er sådan en ny lov, der så er kommet med, at fordi vi har sådan en cirklænder, så hvis vi stopper sådan en bremse op, eller sådan, så stopper den her sådan Cecilie. Så yes. Nu har vi fået hønnet op her, så hun kan spise den Cecilie. Og hernede der har vi noget showshine og alt muligt andet. Og så har vi en pisk her, og så er der en strikketasse her, og hendes hovedtøj. Og så har vi lige strøget noget, jeg ved godt nok ikke lige det der, men det er i hvert fald lige strøget. Og nu skal vi ind og pakke Rikkes ting. Nu har vi lige spist lidt mad, og vi skal til at læse Cecilie nu. Og vi har pakket alle tingene her, de er pakket og hernede. Og så skal vi læse hende, og så kører vi egentlig bare. Og så er vi der om lidt over en halv time cirka. Nu er vi ankommet. Jeg har ikke glemt at sige, men vi er til sådan noget Shetlander-mønstrings noget. Så ja. Bedste juniormønstring. Yes. Nu skal vi ind og have noget at spise, og når vi er færdige med det, så skal vi hun mønstre en gang til. Ja. Nu har vi lige været inde og få noget at spise, og vi skal gøre Cecilie klar her lige om lidt. Så når det skal ind til sådan en mønstringskonkurrence, bedømmelse, noget. Nu er vi kommet ned tilbage på gården, men jeg glemte helt at vlog. Men ellers så gik det super fint, og de fik 22. Og nu er jeg på vej ned med hende, for hun skal stå i tøj og hernede af. Og så skal vi egentlig bare have ruttet traileren op, og så skal jeg hjem med hende. Eller tror jeg i hvert fald. Så ja, så sker der nok ikke rigtig mere.